du sang? Ja, den hører vi. Nu skal I se med og blive rigtig klog. Vi laver nemlig Hugos troldeshow. Med de tre bakke prose. Der var engang tre små bukkebrose. Hej, jeg er den lille bitte bukkebrose. Og hej, jeg er den mellemste bukkebrose. Hej, jeg er den store bukkebrose. Og hele vinteren gik de rundt oppe i bjergene og ventede på, at det blev forår, og solen begyndte at skinne, så de kunne komme ned i dalen og spise tykke og mætte i det lækre græs. Ej, prøv at se, venner, nu skinner solen! Nu skal vi ned i dalen og spise lækker græs. Så i tre bukkebrose gik hele vejen ned i dalen, og lige pludselig kom de til en bro. Først så gik den lille bukkebrose over. Da. Hvem er det, der trapper på min bro? Åh nej! En hæslig trold! Det er bare mig, den lille bitte bukkebrose. Nu kommer jeg og spiser dig! Nej! Lige om lidt, så kommer min storebror, og han er meget tykkere og meget federe. Så du kan spise ham i stedet. Okay, så spiser jeg bare ham. Så kan du gå over. Okay, hej. Nå, nu prøver jeg at gå over, sagde den mellemste bukkebrose. Hvem er det, der tapper på min bro? Åh, nej! Det er bare mig, den mellemste bukkebrose. Nu kommer jeg og spiser dig. Nej! Lige om lidt, så kommer min storebror, og han er meget større og meget federe. Så spis ham i stedet. Okay, så spiser jeg ham i stedet for. Så kan du gå over. Nå, nu vil jeg, den store bukkebrose, gå over broen. Hvem er det, der trapper på min bro? Det er mig, den store bukkebrose. Nu kommer jeg og spiser dig. Nej! For jeg har kæmpe horn, og dem kan jeg stange dig med. Jamen, jeg har fået en gravko. Nej! Okay, Rita. Så, kan du ikke give mig de andre bukkebruser? Jo. Juhu! Trollen er død! Trollen er død! Juhu! Og så leder de tre bukkebruser lykkelig til deres dages ende. Hey, altså. Det var så det, vi havde, min ven. Håber vi snart ses igen. Hej! Ej, det var sjovt, Rita. Ja, det var rigtig sjovt.